GeoGebra er et værktøj til at lave geometriske tegninger. GeoGebra det består af nogle forskellige værktøjer og nogle forskellige vinduer. Som I kan se her, så er der 3 forskellige dele. Der er en tegneblok, der er et algebra-vindue, og så er der et inputfelt. Tegneblokken, det er der, hvor jeg kan tegne mine ting. Hvis jeg for eksempel vælger punktværktøjet heroppe, så kan jeg tegne punkter. Over i algebra-vinduet, der kan jeg se, hvor er de her punkter placeret. Så jeg kan se punktet A, det er det herovre, det er placeret i 1,1. I inputfeltet hernede, der kan jeg skrive punkter eller linjer, som jeg gerne vil have, og så tegner GeoGebra dem for mig. Så hvis jeg gerne vil have et punkt i 2,3 for eksempel, så starter jeg med at lave en parentes, ligesom I normalt vil gøre, når I laver koordinatpunkter. Og så siger jeg 2,3, 2 ud af x-aksen, 3 op af y-aksen, og trykker på enter, og så laver GeoGebra mit punkt her. For at GeoGebra det bliver rigtig fint at bruge, så kan man højreklikke herover på tegneblokken og trykke på gitter. Så får vi et gitter på. Så kan man nemt sætte punkterne på. I kan zoome ind og ud. Heroppe på værktøjslinjen, der har I helt yderst til højre, der har I sådan et flytteværktøj. Hvis man vælger det, så kan man flytte rundt på sin tegneflade. Trykker man på den her lille pil, så er der en forstør og en formindsk knap. Med forstør, så kommer vi tættere på, hver gang vi trykker. Med venstre musetast vælger jeg formindsk, så kommer jeg længere fra. Så kan jeg se mere af min tegneplade. Generelt så er det for alle de her værktøjer, at man har den her lille pil nede i bunden. Så når jeg vælger punktværktøjet for eksempel, hvis jeg trykker på den lille pil her, så kan jeg se, at der er flere forskellige værktøjer gemt ind under den her punktværktøj. Så lige om lidt, når vi skal til at måle vinkler og linjer, så skal jeg op og have fat på mit vinkelmålingsværktøj her, men så trykker jeg på den lille pil, og så har jeg så også nogle værktøjer til at måle længde, areal og hældning osv.